Nikolaj Læsø, I slår Kiel på hjemmebane i Champions League uden flere af jeres profiler. Prøv lige at sætte dine ord på den her håndboldkamp. Om det var en vild håndboldkamp. Det var en sindssygt hård håndboldkamp, men altså vi vil gerne spille med mod de helt store, og for at skal det, så skal man også slå dem en gang imellem, og i dag rykkede vi sammen i bussen, og vi trak det længste strå. Hvis ikke jeg husker helt forkert, så brændte du den først. Så skal jeg ellers love, for der var et eller andet, der tog ved dig. Hvad var det, der skete i dag? Om det ved jeg ikke. Altså, jeg synes, jeg bliver spillet rigtig godt op. Først og heller får jeg mange fine situationer på ydersiden derovre, fordi Felix og Lukas ligger og laver et stort arbejde. Så det er jo egentlig bare at prøve bolden ind. Så ja, altså, det var en god kamp i dag. Jeg synes jo også, at I spiller en rigtig god kamp nede i Kiel. Forskellen var måske, at Niklas Landin, han stod helt fremragende. Ham fik I vel løst i dag? Ja, det gjorde vi. Ingen tvivl om, at han er en af verdens bedste målmænd, og han fik fuldstændig lukket os ned i Kiel, som du også nævner. Og i dag var det vores tur til at få lov til at score en masse mål på ham og få den forbi ham. Så det var dejligt, at man også kan score på ham, og han kan have et dårligt dag. Nu sagde jeg jo, uden flere af jeres profiler, hvilket I også var, men det her Aalborg håndboldhold, inklusive dig selv, består jo af rigtig mange profiler. Det må også være dejligt for dig at komme ind, få noget mere spilletid, og så vise, jeg er klar, hvis der er brug for. Selvfølgelig. Altså, jeg elsker at spille, og jeg elsker at spille meget. Men man skal have et sindssygt bredt hold for at være med i toppen i alle turneringer. Så vi ved, at vi skal skiftes lidt til at spille. Og nogle gange spiller man meget, og nogle gange spiller man ikke så meget. Og det er en del af gamet. Men jeg er også sindssygt glad for at få stor tillid i dag. De kommer jo tæt på i slutfasen. Niklas Landin kommer blandt andet ind og har et par redninger. Så de kommer op kun at være bagud med et mål. Hvad er det, der afgør det for jer til sidst? Om vi begynder at halte lidt i angrebsspillet, spille lidt for langsomt, men altså, jeg tror, vi har et forspring, der gør, at vi kan gå den stille og roligt hjem til sidst, og det er jo egentlig det, vi får gjort. Men en lille bitte smule panik havde jeg godt nok op i hovedet de sidste 3-4 minutter. Ja, fordi det er netop det, der bliver vigtigt for jer, det her med, at I trods alt kommer foran med de her fire mål i slutfasen. Ja, 100%. Jeg kigger godt op på tavlen et par gange og tænker, at den her den kan godt gå hen og blive rigtig tæt til sidst. Men heldigvis har vi det lille forspring, der gør, at vi også kun får lov til at spille lidt langsomt og lidt dårlige angreb de sidste minutter og stadig trække det længste strå. Der kom jo også en skidt kamp ned i Ribe Esbjerg. Hvor meget har I talt om, at det her det vil vi gerne revanchere mod Kiel? Om der var ingen tvivl om, at vi kunne ikke være bekendt for os selv, for vores fans, for klubben på nogens vegne, det vi leverer anden halvleg ned i Esbjerg, og vi havde snakket om, at det simpelthen var alt for dårligt, og den bedste måde at sige undskyld, det var at vinde over Kiel i dag, og det fik vi gjort. Og den her sejr i Champions League-gruppen, den bliver også vigtig for jer, fordi nu er I stadigvæk med om de der topplaceringer. 100%. Vi vil gerne være en del af topholdene, og det skal man gøre, eller så skal man slå Kiel for at være det, og i dag slår vi Kiel, og vi hænger stadig med om at kæmpe om top 2. Og kampene, de kommer som perler på en snor. Nu venter der en vigtig kamp igen på lørdag. Så kommer Pick Sixen her på onsdag. I som sagt uden profiler. Kan I holde til det? Det er jo derfor, vi spiller. Vi elsker at spille kampe, og vi elsker at spille store kampe. Og det er det, vi skal de næste mange uger. Så vi elsker det, og det er vi klar til. Så lykke med sig. Tusind tak. Tak for at læse.